I Havrum i Østjylland. Siden blev han lærer, læste fysik, skuet ud i universet og rykket op i Mars-forskernes internationale sværvægtsklasse. Og det med et sprudlende engagement, som signalerer, at hans videnskab også er hans lidenskab. Jens Martin Knudsen, jeg har læst, du engang har sagt, at det ville være spild af rum, hvis jorden var det eneste sted i universet, hvor der var liv. Hvad mener du egentlig med det? Ja, dengang mente jeg altså, at det mægtige store univers, det måtte rumme andre planeter med liv, ligesom jorden. I dag er jeg lidt mere skeptisk. Jeg er ikke så sikker længere. På, at der er liv andre steder? Nej. Det skal vi jo tale meget mere om her i aften, for jeg har inviteret dig her for at finde ud af, hvad det egentlig betyder for dig, for mig, for os alle sammen, om der er liv på Mars eller ej. Lad os begynde i søndags med jubelscenerne i kontrolcentret i Pasadena. No indication we are bouncing on the surface of Mars. This is a very good sign. Oh wow, look at that! Look at this shot. There it is, the surface of Mars! The surface of Mars! Jens Martin Knudsen, jeg ved, at du fulgte selv med direkte på en mobiltelefon fra NASA's kontrolcenter her. Ja. Hvordan reagerede du? Ja, min gode ven og kollega Morten Bo Madsen lod sin mobiltelefon ligge åben. Og man hørte jo altså sonden på vej ned igennem atmosfæren, og man hørte faktisk også første gang, den hoppede. Men så blev den tavs. Altså det enten hoppede... Ja, da den var landet på luftpuderne, ja, ja. Så hoppede den op cirka 15 meter, og det hørte man et signal om. Hvordan reagerede man du? Ja, der blev jeg så nervøs, fordi så hørte man ikke videre de næste hop, der har måske været 20. Og så gik der nogle minutter i åndeløs spænding, indtil til sidst, da man endelig hørte signalet fra den, da den var landet og havde åbnet solpanelerne osv. Da du hørte det? Det var en lettelse ud over alle grænser. Da du hørte signalet? Ja, uha. Hvad var du bange for? Ja, jeg var bange for, at det skulle mislykkes. Der er jo tusind ting, ja millioner af ting, der kan gå galt. For eksempel kunne det være sket, at luftpuden var revnet, eller har ramt en spids klippetop, eller den var simpelthen var rullet ned i et krater, som man ikke kunne komme i forbindelse med den, osv. Der skal jo ikke alene fantastisk dygtighed, som amerikanerne lige netop har vist, at de er. Der skal også et held til, at den lander et sådan sted, hvor den er sådan. Ja, og plus det er der, det er jo ikke, altså, jeg tænker på, hvor nemt er det at ramme Mars? Der er sådan mellem cirka 50 og 100 millioner kilometer mellem Jorden og Mars, alt efter hvor den lige ligger i dens bane. Ja, nu kan man sige, og det vil fysikere nok sige, at der er ikke noget så sikkert på denne jord, som det vi kalder himmelmekanikken, altså beregning af planeternes gang. Altså når først den er sat ind i den rigtige bane, så skal den nok finde den. Men det skal selvfølgelig ikke forklejne den kunst, det er at ramme Mars. Og det der især er vanskeligt, det er naturligvis at få den ned igennem atmosfæren. Den kommer ind med 20.000 km i timen, ikke? Og så skal den i løbet af 6 minutter, skal den bremses og stå. Vel at mærke sådan, at disse kostbare instrumenter, de fungerer. Og det ser det altså ud til, at de gør. Og det hele vender den rigtige vej. Og ja, alt det der. Meningen med alt det her, det er jo så, man kan sige, en røde tråd i det, på den røde planet her, det er at finde ud af, er der liv på Mars eller ej. Hvorfor er det så vigtigt at finde ud af det? Ja, nu vil jeg lige sige, at der er selvfølgelig også andre årsager til at studere Mars. Ja. Men det er rigtigt, at hovedproblemet det er at finde den fysik og den kemi, der leder til livets oprindelse. Hvorfor er det vigtigt? Ja, det er det af følgende grund. Nu ser vi på det fra videnskabens side, ikke? Mælkevejen blev dannet for cirka 10 milliarder år siden. Der bestod den af de simpleste grundstoffer, brint og helium. Mm. Men så de tungere grundstoffer, som vi selv er bygget af, de blev dannet i stjernerne. Og så blev de gennem supernova-eksplosioner spredt ud mellem de øvrige stjerner. Så dannede de først molekyler, så støvpartikler, og så nye stjerner med nye planeter. Hertil er man fuldstændig sikker på, at den udvikling foregår overalt i Mælkevejen. Det der derimod er et spørgsmål. Hører livet med i den organisation af stoffet, eller kunne det være, at livet var enestående for altså vores anlæg? Altså om det også som per automatik bliver dannet præcist, liv? Præcist. Er livet en konsekvens af dybliggende fysiske grundlove, sådan at det kommer med samme automatik som planeter og kometer osv., hver gang der dannes en stjerne, ligesom solen. Vi skal vende tilbage til lidt senere, hvad det kan betyde for vores egen opfattelse af os selv som mennesker, vores forhold til religion og Gud osv., hvis det viser sig, der er liv. Men jeg vil godt lige tænke mig at vide, for du har en lille magnet her, du har taget med, som ligger her. Jeg vil lige prøve at holde den op mod kameraet her. Ja. Og det er faktisk en, man kan roligt sige, du har en meget stor aktie i den, du har været med til at udvikle. Ja, det kan man nok sige. Vi er en gruppe inde på Planetcenter, der har udviklet den. Hvordan kan sådan en magnet her med det støv, den nu har suget op, være med til at afgøre, om der er liv på Mars eller ej? Ja, det vil jo også blive overrasket, hvis den kan. Der er dog en lille sandsynlighed, men det kan vi jo selv vende tilbage til. Men det, den kan fortælle noget om, det er, hvordan den tiltrækker magnetisk støv i atmosfæren.
på Mars. Vi ved med sikkerhed fra Pathfinder-resultaterne, at der er betydelige mængder af magnesium. Og Pathfinder, det var den forrige ekspedition. Den landede i 1997, ja. Ikke? Og det støv, det kan være opstået på to forskellige måder. Eller flere forskellige, men især to måder. Det kan være et resultat af bundfældning i store mængder af flydende vand, ligesom du kender fra okkerforekomster her på jorden. Og så har flydende vand altså spillet en stor rolle i overfladens udvikling. Altså Mars overfladens udvikling. Ikke? Det kan også være, at støvet i realiteten bare er klipperne, der er gået i stykker gennem 4,5 milliarder år. Og så er de blæst rundt og stødt sammen osv. Så er støvet efterhånden blevet dannet. Og så er der ikke været vand? Nej, så har det i hvert fald været har det haft langt mindre indflydelse i Mars overfladen. Hvad tror du selv? Ja, det er jo ikke et spørgsmål om tro, ikke? Det er et spørgsmål, som vi må prøve at finde ud af, så godt vi nu kan, ikke? Mm. Og det er, fordi det er præcis det, der er det afgørende for naturvidenskaben, ikke? Det er et problem, der er tilgængeligt for eksperimentel undersøgelse. Så man kan finde ud af, hvad der er op og ned, og hvad der er rigtigt og forkert i det her? Ja, tvivler på, at vi kan få at vide, om der har været biologi, altså liv på Mars, ved den mission her. Mm. Og måske også de næste. Måske skal vi faktisk have mennesket på Mars, før vi for alvor ved det. Men det vil vi så vide om 20-30 år. Ja. Det man så kan spørge, det er, hvad betyder egentlig mest, altså hvis man nu skal prøve at koge det her ned, hvad betyder mest, om der er liv på Mars, eller det som for eksempel politikerne i Folketinget har siddet og besluttet i dag, hvis de har besluttet noget i dag, det ved jeg ikke, men hvis de nu har. Ja, det er jo ikke, du kan prøve at forestille dig, hvad vil det ske om 300-400 år? Mm. Ja, så vil man huske den landing her på Mars. Med absolut sikkerhed, fordi det er et gennembrud på alle måder. De instrumenter, der er kommet ned, er langt mere avanceret, end der nogensinde har været instrumenter på Mars. Men hvordan ændrer det min hverdag, min verden? Prøv at kigge dig om i lokalet her, og se, hvordan det er spækket med elektronik. Ja, det er jo sådan set betingelsen for, at vi tager det her. Ja, hvordan tror du, det er kommet? Det er ikke kommet ud af den blå luft, det er kommet gennem tålmodig grundforskning. Faktisk lærer Ørsted og Faraday og Hertz jo, og Maxwell frem for alt grundlaget for TV i sidste århundrede, ikke? Og på samme måde er Mars, udforskning af Mars er et grundforskningsproblem, først og fremmest, ikke? Det skal hjælpe os til at forstå den verden, der omgiver os, og for den sags skyld også den verden, der er inde i os selv. Og hver gang mennesken har nået til en ny erkendelse, så har det ført enorme konsekvenser, har det haft enorme konsekvenser, selvfølgelig. I høj grad er teknisk art, ikke? Du kan se den der enorme udvikling af teknologisk art, vi har set, og som vi faktisk står midt i. Men jeg mener altså også, erkendelsesmæssigt har det betydet nok. Men det er, for mig er det helt klart, at investering i grundforskning kommer altid igen med rentes rente. Det er det, der har forandret verden. Og ikke så meget det, politikerne lige sidder og vedtager her. Ja, nu skal jeg jo ikke komme med nogle angreb, angreb på politikerne. Men jeg mener bare, at hvis man er meget grov, det har jeg samtidig, når jeg har forelæst for studenterne, så har jeg sagt, at politikerne er administratorer af det, der opdages i de naturvidenskabelige laboratorier. Og helt forkert er det jo ikke. Se den indflydelse, computerne har haft bare de seneste 15 år, ikke? Man har fuldstændig ændret verden. Du har jo faktisk et, kan man sige, du har et fikspunkt i historien, hvor du siger, at det er herfra, det er for alvor begyndt. Det kan man læse om i den her bog, som kom om dig sidste år, Mars og Marsmanden. Jeg tror, Marsmanden, det er dig, der hentydes til i titlen her. Her i, der fortæller du, at det hele startede den 11. november 1572 kl. 7 om aftenen. Ja, hvad skete der? Det er det moderne Europas fødselstidspunkt. Der gik Tycho Brahe, som dengang boede på Herrevad Kloster i Skåne, ind for at spise til aften. Og sin vanen tro kastede han et blik på stjernehimlen, og der fik han et chok, for der så han en ny stjerne. Nu kan man se tusindvis af stjerner på himlen. En og det var Mars, han så? Nej, det var det nu ikke. Ja. Det var faktisk en supernova-eksplosion. Man kan se tusindvis af stjerner på himlen i mørke vinternætter. Hvorfor var det så vigtigt, at han pludselig så en ny? Ja, det var det, fordi indtil november 1572, der havde menneskene opfattet himmelkuglen som evig og uforanderlig. Fra skabelsens tid ind i evigheden kunne der aldrig indtræffe ændringer på dette Guds skaberværk. Nu så Tycho Brahe som den første for alvor, at dette ikke var tilfældet. Og det blev årsagen til, at han skabte sit store astronomiske observatorium på Ven. Og her blev for første gang indført et helt nyt princip i menneskets historie, nemlig at observationer og eksperimenter
skal være afgørende for vores forståelse af naturen. Mm. Åbenbarede sandheder, det vil altså af verdslig eller religiøs art, må vige for observationer. Tid var forbi, kan man sige. Det var det. Ja. Han forstod det, at lad os lade være med at sidde og diskutere og debattere, lad os måle, og det er jo det, amerikanerne gør nu på overfladen af Mars. Det er sølle 400 år siden, at det her skete. Du har også brugt, sådan cirka et halvt af dit nu 73 år i liv på. Jeg plejer at sige 37, men jeg har 37. Lidt vanskeligt ved at holde orden på. Så det bliver lidt mere end halvdelen af dit liv på at beskæftige dig med Mars og sætte dig ind i og forske og så videre. Ja. Du har også undervist, du holder foredrag og hvad vi har. Vi skal lige se nogle billeder med dig, jeg har nær sagt, på slap line i planetariet i København forleden, da der var brunch i forbindelse med Marslandingen, kommer her. 143 havde man troet, at jorden var i hvile i midten af det hele. Stjernerne og på den sags skyld solen og månen var hæftet på en af sine gigantiske kugler, der roterede en gang i døgnet omkring jorden. Men biologien er aldrig... Spørge dig, hvad var det præcis, der fik dig til at sige, at det var Mars, du skulle kaste over? Det kan jeg datere næsten på dato. Det er næsten ligesom med Tycho Brahe. Ja, sangkomparation. Altså, min kone og jeg var i Brasilien på et UNESCO-projekt, et hjælpeprojekt, hvor jeg lavede et fysisk laboratorium på Universidade de Brasilia, altså i Brasilia, som ligger oppe på højsletten. Og da vi kom, der var de ved at bygge byen, og der havde man skåret de øverste græs af, og der så man simpelthen et rødt tæppe. Og så, faktisk en af de allerførste aftener, der så vi Mars, og der så jeg, den var også rød. Og det er klart, at den røde jord i Brasilien er dannet gennem årtusinder, ved vekslen mellem tørtid og regntid, ikke sandt? Den ligner faktisk det, du har på morgenen. Præcis, det gjorde den. Præcis det der. Og så tænkte jeg, det var lige godt mærkeligt. Har der været regnvejr på Mars? Og hvis der har været regnvejr på Mars, så må der altså måske ovenikøbet have, det vidste jeg ikke dengang, at der ikke er. Og det vil sige, hvis der har været regnvejr, kunne det muligvis også være opstået liv. Og det, jeg glemmer det aldrig, det, der blev jeg klar over, at det skulle være mit hovedforskningsområde. Ja. Og så begyndte vi så at studere meteoritter herunder, meteoritter fra Mars. Hvornår har du været i løbet af alle de her mange år, hvornår har du været træt af at tale og snakke og holde foredrag og undervise om Mars? Ja, det er jo frygteligt, fordi det kan jeg godt sige, vi vil jo altid alle sammen så gerne høre, hvad man selv siger og hvad man selv mener, ikke? Og så det kan godt virke en lille smule trættende måske, at min tendens det. Men jeg synes altså, det er morsomt, og der opstår altid nogle interessante debatter, og der er tit nogen, der har nogle helt ejendommelige og klare indlæg, som lærer mig en masse. Du virker nu heller ikke, som om du er træt af at tale om det. Det vil jeg så skynde mig at sige. Det er jeg heller ikke. Nej. Og det bliver jeg heller ikke. Nej. Men lad os så prøve at lige vende blikket mod den, den konsekvens, det kan have, hvis det viser sig, ud over den fysiske, du allerede har talt om, hvis det viser sig, at der er liv på Mars. Jeg ved, du er et troende menneske. Hvad betyder det for din egen tro, hvis det viser sig, at der er liv på Mars? Ja, først og fremmest vil jeg sige, at tro, altså videnskaben og religionen, har intet som helst med hinanden at gøre. Det er to forskellige sider af menneskelivet. Det her. Man skal aldrig blande vor herre ind i videnskaben. Der har været en tilbøjelighed, især uden for naturvidenskaben, til det, man kalder gabenes gud. Hver gang der var noget, vi ikke forstod, ja, så sagde man, det er sikkert Guds indgriben. Og der er livets oprindelse faktisk en af dem. Der er mange mennesker, der klynger sig til det håb, at livets oprindelse er et resultat af Guds indgriben. Ja, for vi siger jo, vi siger jo normalt, at livet er helligt. Det er noget særligt, det er noget unikt. Ja. Hvad sker der med den opfattelse, hvis det viser sig, at der har været liv på Mars, for eksempel? Ja, der vil jeg præcis sige, altså for det første skal vi gøre os fuldstændig klart, at med liv taler vi her om bakterielt liv, altså meget primitivt. Det er ikke grønne marsmænd. Nej, det er man fuldstændig sikker på. Ja. Men det er klart, at hvis det er sådan, at vi finder en bakterie på Mars, og man kan vise, at den er opstået på Mars, uafhængig af biosfæren her på jorden, så kommer livet altså med automatik. Og så kan man ikke tale om, at livet er hellig. Så kommer det på samme måde som kometer, planeter osv. Og så kan der vel være liv på alle mulige andre planeter? Det kan der være massevis af andre steder, ikke sandt? Ja. Og derfor vil jeg sige, at så er livet jo ikke principielt forskelligt fra en komet, ikke? Det er nemlig et resultat af stjernedannelsesprocessen. Skal Bibelen så skrives om?
Nej, for lad mig lige vende tilbage til det, men lad mig lige sige det, at vil man absolut se Gud i naturen, hvad jeg nu ikke mener, man skal, men hvis man vil det, så kan man lige så godt se ham i månen eller i Saturns ringe, så man kan se ham i livet. Livet er nemlig ikke, som du selv sagde, helligt, hvis det kommer med automatik. Ja. Og det, jeg tror altså kan, på... Kan man, for lige at forstå det, kan man sige det sådan, Jens Martin Knudsen, at altså ved din opfattelse være, at så har Gud bare været lidt altså han har været lidt flere steder, end vi hidtil har forestillet jamen os. Jamen det er jo et meget, meget dybgående problem. Altså hvis man ser på det ud fra kristendommens synspunkt, så har kristendommen jo en speciel kontrakt med Gud, nemlig at han sendte sin søn for at frelse menneskene. Og hvis det nu skulle ske, at der var liv mange steder i Mælkevejen, måske ovenikøbet intelligent liv, ja, så kommer jo det dogmatiske problem jo frem. Har Gud så også sin søn der? Skal han frelse både menneskene og de intelligensvæsen, der måtte være andre steder osv.? Der kommer massevis af dogmatiske problemer. Men det, der er vigtigt for mig at sige, det er, at de to ting, naturvidenskaben og religionen, har intet med hinanden at gøre. I naturvidenskaben forsøger vi at finde ud af, hvordan verden virker. Religionen forsøger at finde ud af, hvordan vi skal virke i verden. Men de overlapper simpelthen ikke, de to. Men lad mig så spørge dig, fordi du har et interview med Information for et par år siden. Uh-huh. Ja, det er jo det der, man har sagt før. Nej, ja. Der har du sagt, at du er sikker på, at hvis man kigger 1000 år ud i fremtiden, så vil naturvidenskaben have forklaret, hvordan det hele er gået til. Ja. Hvis det nu er rigtigt, at det går sådan, hvad bliver der så tilbage at tro på? For mig bliver der det moralske aspekt i tilværelsen. For mig er det ingen tvivl om, at naturvidenskaben med al dens magt vil kunne forklare massevis af ting, men på et eller andet tidspunkt støder den mod en væg. For eksempel, har livet et formål? Og hvad med etiske og moralske problemer? Der har naturvidenskaben intet at sige. Faktuelle kendsgerninger kan aldrig nogensinde diktere moralske skridt, vel? Så der er altid et aspekt af tilværelsen, som naturvidenskaben ikke kan beskæftige sig med. Jeg behøver vist ikke at sige, at jeg er meget varm tilhænger af den naturvidenskabelige metode, og mener, den har haft afgørende indflydelse for menneskenes historie, og mener, det er det vigtigste osv. Men den forklarer ikke alt. Så tilbage bliver der et element af mystik, synes jeg. Så der vil stadig, selvom vi i princippet kunne gå hen og få en forklaring på, hvordan det hele er blevet til, så vil der stadig være noget, man kan tro på eller ikke tro på. Forbavselsen. Ja. Jeg kan huske den første gang, jeg så over Frijsenborgskoven og blev klar over Mælkevejens hvide bånd, der sølv og hvide bånd, der strækker sig hen over skovene der, ikke? Så bliver jeg klar over, at ligegyldigt hvor kloge vi bliver, så bliver der tilbage et eller andet element i det. Og man kan jo sige det sådan, at det er jo det aspekt af tilværelsen, alle de store digtere har forsøgt at beskrive i tidens løb, altså det store hvorfor. Hvorfor lever jeg? Er der et formål med det hele? Og så videre, og så videre, og så videre. Men nu har du heller ikke stillet os andet i udsigten, at der går 1000 år, før vi har de der svar. Så. Ja, det er i hvert fald. I hvert fald. Ja. Men indtil videre, så kan man sige, så går det jo ud på det her meget konkrete lige nu. Er der liv på Mars eller ej? Nu skal du se her, vi har nogle friske billeder her fra, som er kommet hjem fra Mars i dag. Ja. Og se, lige når man ser dem, ikke? Nu kan jeg ikke lige ved med at fortælle dem. Det skal du også gøre, det er derfor, jeg har sat dem på. Ja, lige når man ser det, så kan man godt få det indtryk, jamen her ser vi virkelig en søbund. Det er jo et gigantisk krater, der er 150 km i diameter, og vi ser et lille udslid der, og det er altså meget, meget fladt. Og der ligger så en masse klipper rundt om, men jeg må indrømme, da jeg har studeret det så godt, jeg nu kan, så har jeg svært ved at se, om nogle af de klipper her virkelig skulle være det, man kalder sedimentære klipper, det vil sige klipper, der er dannet i flydende vand. Altså et resultat af bundfældning af stoffer i flydende vand. Det kan jeg ikke rigtig se. For mig ligner de snarere basalt, som er vulkanske klipper. Hvis de er sedimentære klipper, ja, så skal man lige have en hammer eller noget, der slår dem i stykker og åbner dem og se, om de indeholder fossiler. Vulkanske bjergarter vil næppe indeholde fossiler. Så det, du ser her, det tyder lidt mere i retning af, at der ikke har været vand på den måde, som... Ja, altså, ja, nu skal man jo... Altså, det er 2-3 dage siden, det landede, ikke? Ja. Men det, der betyder for mig, det er, at det afgørende er, at flydende vand skal have været til stede i længere perioder. Og man kan se, der er løbet en flod ind i det krater, hvor det er landet.
Men man ved ikke, er det, var det bare et resultat af et voldsomt flot, der muligvis var skabt af et meteoritnedslag, eller hvad ved jeg. Og det så er strømmet ind måske 100 år, eller måske ovenikøbet kortere, ikke? Ja, så har livet det måske ikke fået. Det er jo, så vidt jeg ved, det er de skarpeste billeder, der er sendt ind til nu fra Mars. Er det. De er tre gange så skarpe som dem, der kom fra Mars Pathfinder 1997, som vi jo dengang var meget imponeret over. Det er et fantastisk kamera. Og så kun med 20 minutters forsinkelse er de kommet hertil. Ja, tænk sig, at det lykkedes at få dette vidunderlige kamera ned på overfladen af Mars. Det rejser jo så spørgsmålet, det her. Nu har der jo været en cirka 30... ekspeditioner til Mars siden starten af 60'erne, og en stor del af dem er jo gået galt, som du også sagde i starten her. Men det rejser jo unægteligt spørgsmål, hvornår kommer så den første bemandede flyvning til Mars? Ja, bare jeg vidste det. Der går jo rygter om, at præsident Bush i State of Union Talk måske, som kommer her i slutningen af januar, vil sige noget nyt om USA's bemandede rumfartsprogram. Og der er altså nogen, der mener, at han vil sige, at vi skal sende et menneske til Mars, måske via månen, ikke? Inden for f.eks. 20 år. Og hvis han gør det, så skal du bare se, så blomstrer Mars-forskningen som aldrig før. Ikke? Så kommer det ikke til at tage så mange år, som nej, man det gør det ikke. Ja, 20 år. Man havde jo planlagt landingen til 2019. Det var 50 år for månelandingen. Ja, jeg har set dig i et interview for nogle år siden i Jyllandsposten sige, at... at du næsten kunne få lyst til at lave dokumentfalsk, fordi du mener, der er en fejl på din dåbsattest. Der står lige, at du er født i 1930, der burde nok have stået i 1940. Fordi, ja, nemlig. Fordi hvis der stod det, så havde du måske en chance for at komme med. Lad os nu lege, hvis du fik budet. Hvad så? Ja, så vil jeg sige, I kan bare sende mig derop, for jeg behøver ikke at komme tilbage. Du kan blive deroppe med. Ja, for jeg er så gammel, ikke, at det er stort set forbi, ikke? Ja. Så, men altså nu, de bliver udvalgt med enorm omhu, dem der skal fem. Som planen er, nu skal der 5 astronauter afsted. Der er nogen, der mener, det er for få. Der skal 7 for at have tilstrækkelig ekspertise. Men planen, som den er nu, er 5 astronauter, og turen vil tage 2,5 år. 7 måneder derud, 500 dage på overfladen af Mars, og 7 måneder tilbage. Så det er jo ingen spacertur i parken. Altså. Nej, det er virkelig vanskeligt, og selvfølgelig også kostbart. Og under forhold, som jo er helt ekstreme, og ekstremt koldt er det også derude. Ja, ja. Men lad mig lige spørge dig, hvad gør du dig selv af tanker om, hvorvidt du kommer til at opleve det her, eller ej? Det gør jeg ikke. Det tror jeg ikke på. Altså, jeg tror på, at der går, skal vi sige, i bedste fald 20 år. Det er ikke nogen simpel sag at sende mennesket til Mars, ikke? Mm. I bedste fald går det, fordi de ubemandede rumsonde, vi har faktisk instrumenter på 2007-missionen, og vi har, den er underskrevet, ikke? Og vi har løfter om instrumenter på 2009-missionen, der er jeg også sikker på, at det bliver underskrevet. Og så kommer der det, der hedder en sample return, det vil sige, at man henter et stykke af Mars tilbage, som er tilbage på jorden i 2013, ikke? Mm. Ikke sandt? Og det er jo så over, det er 10 år fra nu, ikke sandt? Og først da vil beslutningen blive truffet, og så skal der gå i hvert fald 6-7 år, før mennesket står der. Men man ved aldrig, at hvis amerikanerne pludselig beslutter det, at nu skal mennesket altså sættes på Mars, så kan det komme til at gå meget hurtigt, som det jo gik med Apollo. Og der er det meget interessant, at man har sagt, at Apollo-ekspeditionen til månen er det bedste universitet, USA nogensinde har bygget. Og det vil jeg våge at gentage. Den bemandede flyvning til Mars vil sikkert være det bedste universitet, jorden kan bygge. Jens Martin Knudsen, det kan vi komme til at tale meget mere om. Jeg vil sige dig forløbig tak, og jeg siger forløbig tak til dig, fordi Jens Martin Knudsen er nemlig gæst i den første udgave af Radioprofilen på P1 her kl. 22.15. Ring til ham på 39 674 974. Telefonen er åben nu. Ja, programmet, vi lige så, Livet i rummet, tager sit udgangspunkt i, at livet er opstået tilfældigt. Passer det? Ja, man kan sige det sådan, at livets oprindelse hører til naturvidenskabens allerstørste mysterie. Problemet er simpelthen uløst. Men der er meget groft taget, er der 2 skoler. Mm. Der er 2 forskellige opfattelser. Den ene skole, den ene opfattelse, siger, at livet er på en eller anden måde indbygget i universets evolution, i universets udvikling. Naturlovene vil på en eller anden måde føre frem til biologi, som altså er en tvingende nødvendighed i universets evolution. Det vil sige, hver gang der dannes en stjerne af type som solen, så kommer der planeter, så kommer der
asteroider, så kommer der kometer osv. Og så kommer der altså også, hvis de rette betingelser er til stede, liv. Set ud fra det synspunkt, er der ikke noget forskel på den døde og den levende natur. Og livet må forekomme overalt i universet, hvor de rette betingelser er til stede. Den skole siger, vi skal bare søge, så vil vi finde. Den anden skole, den darwinistiske skole, siger, at livets opståen her på jorden er et resultat af et usandsynligt serie af tilfælde. Et kemiens forbavsende lune, kan man sige. Og man kan sige, at livet er, set fra darwinismen, et gevinst i et gigantisk lotteri. Det er tilfældighederne, der råder. Og det betyder, at udviklingen fra bakterier for eksempel til bevidst liv, til intelligens, ikke er noget naturgivet. Som der blev sagt i udsendelsen, hvis man tænker sig at køre evolutionen igennem en gang til, hvis alle højere dyr og planter på jorden blev udryddet, og så evolutionen kunne køre en gang til, at vi mennesker så komme. Ikke nødvendigvis. Absolut ikke, siger darwinisterne. Og så kunne det jo være, at livet kun fandtes et sted i det ganske univers, nemlig her på jorden. Inden vi går over til at snakke om det, så vil jeg gerne lige følge op på det, fordi du er tilhænger af at teorien om, at livet kommer som en tvingende nødvendighed af stjernernes og planeternes opståen. Hvorfor det? Ja, jeg ved ikke, om jeg er tilhænger af det. Det er jo ikke et spørgsmål om en demokratisk afstemning. Problemet kan løses på en og kun en måde, nemlig ad eksperimentets vej. Og derfor er jeg varmt tilhænger af det program, som NASA nu har startet. Det berømte Origins-program, oprindelse af galakser, af stjerner, af planeter og af livet selv. Og inden for de næste 20-30 år, så tror jeg, at vi vil vide med sikkerhed, om der er liv uden for jorden her i vores nærmeste omegn, i vores eget solsystem eller på planet omkring de nærmeste stjerner. Og det er tilhænger af eksperimentet. Men lad os så sige, at vi finder liv andre steder end her på jorden, og at det liv, vi så finder, også er intelligent i en eller anden form. Vil det så i dine øjne, vil det betyde, at vi må opgive nogle af vores dogmer, altså for eksempel, at livet skulle være helligt her på jorden? Ja. Man kan sige det på den måde lidt provokerende. Grundstoffet jern har den tættest bundne af alle atomkerner, og derfor prøver Mælkevejens stof og omdanne sig selv til jern. Og alt, hvad du ser omkring dig, inklusive det studie, vi sidder her i dag, er et resultat af denne gigantiske omdannelsesproces. Og hvis det nu er sådan, at livet, og herunder intelligent liv, er et led i denne proces, ja, så kan vi jo ikke længere opfatte det som helligt. Vi opfatter jo ikke en planet som hellig, eller en komet som hellig, for den sags skyld. Og såvel Danmarks Radio, som Hale-Bopp-kometen er et resultat af en sådan udvikling. Hvis det er tilfældet, at det findes overalt, ja, så kan vi ikke opretholde det synspunkt, at livet er helligt. Og så mener jeg, det vil få indflydelse på vores, eller på mange områder af vores kulturelle stræben. Blandt andet også måske på vores religiøse tænkning. Fordi de monoteistiske religioner, inklusive kristendommen, har jo et specielt forhold til Gud. Man kan sige det sådan, at i kristendommen opfatter vi jo Jesus som Guds søn, den er Gud udsendte. Og så kan man så spørge sig selv, hvis der er intelligent liv på mange planeter i galaksen, har Gud så udsendt sin søn til alle de planeter osv. Men det er klart, det er dogmatiske besvindeligheder, fordi ærefrygten for skaberen, ærefrygten for universet, eller hvad man vil, bliver selvfølgelig ikke mindre af den grund. Og vores forhold til Gud i sig selv, det er dogmerne, jeg mener, der muligvis kan forrykkes. Men fordi hvis vi ser på, at man kan begynde at forklare, hvordan livet skal være opstået, blandt andet fordi man finder ud af, at der er liv andre steder, det ændrer vel ikke på, altså, at et eller andet sted, så må der jo være en tanke bag, at noget opstår. Altså, at det er jo svært at kunne rumme, at en heliumsky, det er jo svært nok, at den kan føre til dig og mig i dag, men der må være sket noget før, ikke? Jo, men ja, altså, som fysiker har jeg ingen svar på det, men jeg indrømmer, forbavsende er det, hvert eneste menneske bærer i sig en kode. En kode, der er lige så gammel som jorden næsten. Når ægcellen og sædcellen smelter sammen, så indeholder den kode instruktion om, hvordan et nyt individ skal blive til.
Og jeg er fuldstændig enig med dig i, at det er jo yderst forbavsende, hvordan de kendte naturlove, de naturlove, vi kender i dag, har kunne føre til så dramatiske resultater. Men jeg er ikke i tvivl om, at det princip, som Tycho Brahe har indført på V'en for 400 år siden, det vil før eller siden føre til en løsning af de problemer. En dag vil vi forstå dem i detaljer. Det vi måske ikke vil forstå, og vi måske aldrig nogensinde vil lære at forstå, det er det store hvorfor. Mm. Hvorfor lever jeg? Hvorfor lider jeg eventuelt? Mm. Hvad er der overhovedet et formål med hele det gigantiske skuespil, vi er vidne til? Og der vil jeg sige det sådan, at jeg opfatter religion mere som et spørgsmål om moral. Og om det er videnskaben tavs. Mm. Der er mange, der siger, at Gud skal ses gennem tårer. Og det er klart, det er et helt andet, en helt anden område af tilværelsen, end den naturvidenskaben beskæftiger sig med. Ja, fordi det er jo også svært med naturvidenskaben at skulle forklare, at ånd er opstået, at intelligens er opstået. Altså basalt set så handler det lidt om, den her sten, det er en del af en meteorit. Ja, det er en del af en meteorit, som faldt i 1969 i Australien. Og den indeholder alle de ingredienser, hvoraf livet er opbygget. Den indeholder aminosyre, og den indeholder baserne i DNA-molekylet. Og man kan sige det på den måde, at hvis man opfatter livet som et hus, ja, så har man i den meteorit her fundet murstenene til huset. Men, der er stadigvæk lidt tvivl om det, men man har ikke fundet huset selv. Der er ikke fundet proteiner, og der er ikke fundet, med sikkerhed i hvert fald, fundet DNA-molekylet. Og man kan sige, groft sagt, så inde i den sten, der er Dostojevskis bøger, der er Danmarks Radio, der er Mozart osv. Ja, men der vil jeg give dig ret, at jeg har også selv lidt vanskeligt ved at forstå, at når man ser tilbage på de 10 milliarder år, som Mælkevejen har været under udvikling, og den startede med de to simpleste atomer, brint og helium, så er det selvfølgelig vanskeligt at forstå, at i den ligger, for eksempel som du sagde, Mozarts musik, for slet ikke at tale om de 10 bud og moral. Men måske er menneskehjernen, vores bevidsthed, blot en kompliceret, en yderst kompliceret, men blot en kompliceret computer. Det store grundlæggende spørgsmål er jo, er vi noget særligt, eller er vi bare et led i galaksens dramatiske udvikling? Sagt lidt primitivt måske, har mennesket en udødelig sjæl? Og der vil jeg selv svare, jeg ved det ikke. Jeg har intet svar. Du skal have tak, fordi du kom herind i dag og hjælper os med den her aften om Mars Jens Martin Knudsen, og du skal selvfølgelig også have held og lykke med det fortsatte arbejde med jeres Mars-rejser. Og med det, der slutter vores tema lørdag. Det var, så at sige, hvad rummet bragte på DR2 i dag.